får du ud af sådan en dag som i dag? Ja. Hvad har du fået ud af dagen i dag? Ja, det kan jo... Der skulle nok mere på orkestret, og nogle saxer på, og det får en helt anden, og nogle klarinetgrupper på. Så vil det være helt fantastisk, for det er gode folk. Det skal I bare huske. At de er gode folk? Simpelthen. Stringjert og samlet repertoire, det kan findes. Og så bliver det noget helt andet. Så der er 5-6 saxer. Så vil det være ellevildt. Men jeg vil også sige, at det er flot og flettigt orkester, der er. Det fungerer godt. Og du kan godt lide at danse? Ja, det vil jeg gerne. Også med min kæreste. Ja, for hun ser godt ud. Ja, det gør hun. Kaj, hvad betyder musik for dig? Alt. Hvordan det kan jeg lige så godt sige, det har betydet alt. Ja. Hvorfor gør det det? Det er det, fordi det ligger i os, når vi er musikere. Og får det til at hænge, eller spille rigtigt og klinge rigtigt. Og så glade for nogle mennesker, og så bliver de glade. Og så publikum, de skal så nok at finde et godt repertoire. Ja. Er du ramt af demens? Undskyld. Er du ramt af demens? En gang til. Er du ramt af demenssygdom? Ja, men det er ikke officielt. Det er ikke officielt. Hvorfor skulle jeg stå her og sige det? Okay, det vil jeg slet ikke sige. Nej, okay. Ja. Nej. Så men musikken betyder i hvert fald meget for dig. Hvad siger du? Så musikken betyder meget for dig? Det der betyder mig, det er min kæreste og musikken. Ja. Og så skal jeg nok klare mig. Ja, det er fint. Må vi snakke med din kæreste så? Ja, så er alt godt. Ja. Og hvad siger du, kæreste? Hvad synes du, at dagen i dag har betydet? Jamen, jeg synes, det har været et meget fint arrangement, og jeg kan fornemme, at der har været en rigtig god stemning overalt. Så jeg tror, det betyder uendelig meget. Selvom man måske ikke umiddelbart tror det, så synes jeg, man kan fornemme det. Ja. Har du mødt nogen her i dag, altså nogle andre pårørende, som du måske kunne have noget sammen med? Jeg har mødt pårørende fra bostedet, hvor Kaj er, men vi kendte hinanden i forvejen selvfølgelig. Og der var en gruppe med derfra. Ja. Har I lavet nogle aftaler om at netværke med hinanden, eller hvordan? Nej, men det har vi sådan set i hverdagen. Det synes jeg fungerer rigtig godt. Hvorfor tror du, at Inge-Lise har valgt at lave sådan et stort stykke arbejde, som den her dag jo har været? Det er selvfølgelig svært for mig at sige, hvad hendes baggrund er, men hver hendes job har hun jo nok en fin fornemmelse for, hvad der rører sig rundt omkring i det enkelte menneske. Hvad er det, man savner som pårørende i hverdagen? På nuværende tidspunkt synes jeg ikke, at jeg savner noget. Det er sværere indtil der sker et skift. Sådan vil jeg sige det. Hvad kan du forestille dig, at du vil have brug for? At sige noget, så skal vi nok. Ja. Så skal vi nok så tilbage. Ja. Og så vil vi meget gerne få en snak en anden gang. Og I kan få et telefonnummer, og så kan det godt være, at vi kan få en god snak. Ja, det har været en lang dag nu. Ja, det har det været. Men det er jo humør, det her. Det er også en opmuntring. Der bliver jo danset, som det er en fornøjelse. Ja. Det har været en dejlig dag i dag. Ja, det er fint.